Blandt de 3 nominerede, det er... Morten. Det er altså godt spiller lidt, Morten. Vi ved det ikke engang, så vi er meget spændt. Det kommer på verden. Det er Victor Nyman Vitrok. Så skal vi komme her, Victor. Ja, det er en tirsdag nok. Victor, Victor. Og Victor. Victor. Det er rigtig godt. Nu skal vi lige have lidt flere ord med på vejen, Victor. Fordi det er Nina Hemmingsen, der har indstillet dig til at vinde den her pris. Og hun skriver til os, Victor er kun 11 år, men han har på 2 sæsoner vundet både DM og SM og mere end 50 medaljer. Det er mange. Han træner hver eneste dag og er til stævne hver weekend. Er det rigtigt? Ja. Hver eneste weekend. Det er hård kost for en 11-årig knægt. Men han er klar til at ofre det, som kræves, også når det er surt. Han viser, at man kan komme langt, hvis man virkelig vil. Det er sådan set det hele handler om.